skal snart skrive SRP, så vi skal til at vælge emner dertil, og ellers så kører det bare med afleveringer. At skolen ikke er alt i mit liv, gør også, at jeg ikke går helt ned over, at jeg får en dårlig karakter. Altså, at jeg kan se lidt mere large på det og se det i et lidt større perspektiv. Don't let the devil find the key. He's one to search it out for sure. I'm leaving. På vandet, der tænker jeg ikke på andet end mit kitesurf. Der er det, der fylder det hele. Det er mig og vennerne og vandet. Men ellers er der ikke så meget andet i mit hoved. Og det er mega fedt. Det er mega fedt bare at kunne koble helt af og kun koncentrere sig om det, man elsker.